Zoneterapi er en systematisk massage primært under fødderne, som igangsætter kroppens egne evne til at helbrede sig selv. Alle kan have gavn af zoneterapi. Zoneterapi renser kroppen for affaldsstoffer og giver kroppen mulighed for at arbejde optimalt. Der er 7.000 frie nerveender i hver fodsål, som har forbindelse op i kroppen. Når fødderne masseres, bliver der sendt signal til hjernen om, at denne del af kroppen har brug for opmærksomhed, og kroppens egen evne til at helbrede sig selv aktiveres. Når man starter med at få zoneterapi, kan gamle skavanker blusse kortvarigt op. Det er et tegn på, at kroppen renser ud. Man kan sammenligne med, at hvis man tænder det rene vand i nogle rør med en masse skidt i, skal skidtet ud, før det rene vand kan komme igennem. Kom og få renset ud, så du kan yde optimalt. Vi ses.